på Øresunds Akvarie i Helsingør er man i øjeblikket ved at lægge sidste hånd på en gennemgribende renovering. Lokaler, akvarier og fisk får alle en ordentlig makeover, så man er klar til at slå dørene op igen til skolernes vinterferie, der venter lige om hjørnet. Christian Vedel Christiansen, ledende dyrepasser og naturvejleder, viste os rundt i de næsten færdige lokaler, der igen vil bugne af det spændende dyre- og planteliv fra bunden af Øresund. Jamen, velkommen ned til Øresundsgården, og som I nok kan se her bag mig, så er der virkelig byggerod. Vi er lukket i december og begyndt en meget voldsom og stor renovering, hvor at det egentlig både er alt fra lofter til akvarier, til lyssætning, til skilte, til ja, stort set rigtig, rigtig meget hele akvariet. Det trængte til et virkelig løft. Så her, hvor vi står nu, op i foyeren, hvor gæsterne kommer ind ad døren, jamen, der har vi fået lavet nye lofter, som dæmper lyden. Det kan blive meget voldsomt, når vi har rigtig, rigtig mange skoler. Så det er en af delene, så kommer til at få en masse nye podier, hvor vi har vores souvenirs, som jeg får udskiftet noget af det gamle, vi havde, som var sådan en godt nok løsning. Og sådan er det jo, når man er sådan et lille sted, og man ligesom selv skal finansiere rigtig mange tingene, så finder man en løsning, som er god nok lige for det øjeblik, man nu er der. Så det får et rigtig ansigtsløft. Vores billetsal får også et ansigtsløft. Der bliver også gjort lidt ved det, så det bliver mere indbydende og lækkert. Og det er egentlig, hvad der kommer til at foregå primært op i den første del af akvariet. Når vi så kommer nedad i resten af rummet, jamen, så vil I komme til at se, hvilke andre ting, som vil komme til at blive ændret på. Og det er altså rigtig meget. Det er også indvendigt i akvarierne. Det er ruder, der er blevet renoveret, poleret. Det er nye dekorationer. Det er nye dyr. Det er rigtig, rigtig, rigtig mange elementer. Så, men jeg synes, lad os bevæge os ind i det næste rum og se, hvad der sker derinde. Så er vi kommet ind i det næste rum, hvor vi her til højre for mig har vores rørbassin, Stenreds akvarie. Det har været totalt tømt. Vi har fået poleret ruderne op, få sat dem i igen. Vi får nye lyskasser, hvor der kommer helt nye skilte på os. Og så selvfølgelig, fordi vi har haft hele akvariet tømt, så skulle vi lave dekorationen om. Så der kommer en helt ny dekoration med rigtig store flotte sten, fordi de skal illustrere Stenreds. Så det har vi lavet helt om også, og der er lavet ny rørføring, og der kommer også til at gå nogle helt nye dyr. Og en af dem, det er en overraskelse, og det kan I jo finde ud af, når vi åbner. Så det ser vi frem til, det er en, vi aldrig har haft før. Så det bliver lidt unikt dyr at have gående i et rørbassin i hvert fald. Jeg kan fortælle jer, at det er et dyr, som de fleste altid forbinder med skræk og rædsel og dødens gab. Så, der har I næsten måske regnet ud. Bag mig, som I kan se herovre, jamen, så har vi i stedet for de gamle, vi havde sådan nogle gamle lysplancher, som var baggrundsbelyst med nogle lysstofrør. Det var ikke særlig pænt, og de har været de samme de sidste 14 år. Så de var både faded ud, og der var 50 stavefejl i hvert skilt, så det røg ud og er blevet lavet om til digital fotovæg i stedet for. Bag mig, og så over til venstre her, der bliver det sådan en digital planchevæg i stedet for. Og det bliver sådan en god kombination, hvor vi også kan vise små fede film, vi har fra Øresund, animationer og alt muligt andet. Så, og her bag os, jamen, der skal komme til at køre både film og fotoudstillingen fra forskellige undervandsfotografer, som vi både kender indbyrdes og bekendte, som vi have nogle af deres undervandsfotos op fra Øresund. Så det bliver super, super lækkert. Og ja, som I kan høre, så bliver der jo skruet og banket på livet løs. Så der sker virkelig noget heroppe. Det er egentlig det i det her rum. Så den næste og den allerstørste ændring, det kommer i rummet bag mig, som jeg synes, vi skal gå ned og kigge på nu. Så er vi kommet ned i underetagen, hvor den største omvæltning er sket. Nu var jeg heldigvis ikke for en måned siden, fordi så havde det set meget anderledes ud. Hernede der har vi fået helt nye lofter. Vi har fået nogle nye lyskasser op over vores fritstående akvarier her, fordi de er trængte voldsomt. Og så har hele gulvet været brudt op, og der er blevet lagt helt nyt gulv. Og til allersidst så kommer der sådan en speciel belægning, det kommer på i næste uge. Og det er sådan en vandtæt
havbundslignende faktisk belægning, som kommer på hernede, så det egentlig føles som, at man går ned på en strand, eller for den sags skyld går ned under vandet. Men man kan sige, grunden til, at vi skal have lige det guld, det er, fordi det er skridsikkert. Det er vandafvisende, det vil sige, at vi kan i princippet lave en vandpyt herinde på størrelse med hele rummet, uden at det trænger igennem gulvet. Og det er super smart. Før i tiden, der løb det simpelthen ned igennem fliser og alt, hvad der var, og lavede fugtskader. Så, og det, som vi ser mest frem til med hele den her renovering, det er det, som jeg har her bag mig. Det er, vi havde et rigtig, rigtig gammelt akvarie her tilbage fra, det var nok bygget tilbage i start 60'erne, måske endda før det. Det har vi fået fjernet, og så har vi fået lavet to nye akvarier, hvor der skal være blæksprutter i. Det er lige bag mig her, der skal vi have to otter med blæksprutter til at gå, og det er blæksprutter fra Danmark. Det er nogen, der er fanget. Ikke lige i Øresund er det ikke fanget dem, som vi har, men de bliver fanget hvert år herude. Problemet er oftest, når de blæksprutter bliver fanget ind af fiskerne, så overlever de meget sjældent, fordi fiskerne er lidt hårdhændede ved dem. Så vi får altså blæksprutterne et andet sted fra. I akvariet ved siden af mig, der skal gå 10 armede blæksprutter, og dem har vi lige nu ude bagved som yngel. De er ikke mere end cirka en centimeter. Når de får lov til at vokse længe nok, jamen, så bliver de altså en 30, 35, 40 centimeter, kan de komme op på. Det bliver de meget sjældent i fangenskab, og dem, som vi har fået, de kommer fra en, det lyder lidt under, en portugisisk forsker, som avler dem hele året. Og det er igen det der med, at vi vil jo gerne vise dem, og vi kan ikke altid vente 10 år på at få den lille klasse æg, som vi får ude fra Øresund. Og da vi ikke ligger og gennemtråler hele Øresund og andet, jamen så er det sjældent, at vi får den ind. Meget, meget, meget sjældent. Så vi har fundet en, der kan levere æggene til os, som vi så klikker ud bagved i nogle klikker. Og de kommer altså i her i næste uge. Dog vil de ikke være mere end 1,5-2 cm, så det er et meget stort akvarie, så de bliver meget svære at få øje på. Men de vokser jo selvfølgelig, så det bliver også noget helt nyt. Og der kommer også nye skilte på, og det bliver rigtig, rigtig flot. Og vi glæder os rigtig, rigtig meget til det. Så ellers som I kan se rundt, når det er, så sidder der også en masse nye skærme og touchskærme på siderne, hvor man kan gå ind og læse omkring de forskellige arter. Det er også noget nyt. Så der sker rigtig, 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 rigtig meget hernede. Så det er topmoderne, når vi bliver færdige her. Og vi åbner i næste uge, lørdag den 9. februar. Så håber vi, at vi er klar med det hele.